tænkte, vi skulle nok lige... Wow, Cece! Nej, der er ikke noget. Jo, jo! Ja, det er overtid, vi spiller på. Kom nu. Nu gør jeg det lige før. Tag et skud for fanden. Ja, det er godt, det er udmærket det der. Hvad er det, Martina? Hvor er det, jeg ikke? Det er fedt, det er
Le 16, il est lourd, hein? Non, le 16, il est lourd. Il est droit. Yeah,